Til næste fodbold. Ja, det er mange af dem der. Og det der kører så stærkt gennem sådan en station. Ok. I Tyskland, der kører de jo rask væk med 200 igennem. Der skal man godt nok holde ved af. Det skal man nemlig. Ja, en er stolt ved det.
har du 30. Det er et eller andet sted, valgte jeg at sige, hvor langt skal jeg gå, ikke også? For de skulle ikke til at lægge lockdown og alt det der i. Så kan man heller ikke holde den pris, men det siger sig selv. Det der, det er lidt smart. Ja, det er det. Det er jo heller ikke noget. Altså, de gik vel maksimalt. Nej, men så siger jeg 2 måneder. Så lægger jeg hjemme smart, og så er alle sådan penge. Det er jo det er svært. Det er det, man skal aldrig ramme priser på de der. Men der står sådan uden områden med det gamle genbrugssystem. Der starter de på. Når jeg skubber den der, det er ikke noget. Når jeg så trak, så var det bare med det der. Nå, det er bare med et stoltråd, ja. Der stålvejer er det jo selvfølgelig, når vi snakker i stolthed. Så rangerer traktor. Prøv lige at se der. Ja. Vi har fået en ny rangertraktor. Ja, det er en ny rangertraktor. Det vil sige, at Peders Håb, de har forbedret sig med tiden. Det trækker sgu da meget godt til. Det er kun store drenge, der finder på det der, ikke? det er for godt, det er. Det er for godt. Kan de sålene, man kører op over det, Ja, ja. Køreskib? Kom her, kun kører vi. Det er ikke helt stabil sammenkobling. Det er sjovt, den der. Det er jo meget, den ikke kan trække.